fjerner vegetation fra vandløb. Omkring 120 skal vi over med den maskine her. 120 km. Ja. I store og brede bælter. Meget store og brede bælter. 800 bælter på den maskine, og så knækbommen op. VR-bommen. Med det ekstra knæk der. Kan følge den helt sammen og komme ind under træer og alt muligt. Den bærer op alle steder. Stort set kører over alt. Den ligesom sejler henover terrænet. Den kører over meget, meget våde områder. Og så er den hurtig. Forholdsvis hurtig, og den er stærk i undervognen også. Det er ikke noget med, selvom den har fået så brede bælter, at det skal bøvle med at dreje og sådan noget. Den vrider bare og så videre. Der er ikke noget problem der.